Torben og Troels har fundet kærligheden sammen, og vi her på kanalen har fået lov til at følge dem tage deres store spring ud i verden og konfrontere familie og venner med deres kærlighed. Mit navn er Jakob Nielsen, og velkommen til det store spring. Jakob Nielsen. Torben. Jakob Nielsen. Troels. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, hyggeligt med dig. Lige måde. Hvornår fandt I egentlig ud af, at I var homoseksuel? Jeg har altid vidst, at jeg var homoseksuel. Tilbage i folkeskolen efter idræt i omklædningsrummet, der kunne jeg godt mærke i badet, at jeg var tiltrukket til drengene, og jeg kunne lide at stå og se dem bade. Og så var det var jo bare, jeg prøvede at skubbe det væk, men det var ligesom svært for mig at holde følelserne tilbage. Og så mødte jeg jo Troels til for et par måneder siden. Ja, vi mødte hinanden på en café inde i København. Vi sad begge to alene, så jeg gik over til ham. Siden der har vi været sammen i skjul. Første gang jeg fandt ud af, at jeg var homoseksuel, det var da jeg så min families gartner. Jeg tror jeg var 15-16 år. Ja, undskyld, jeg er lidt nervøs. Men jeg står her og venter på Troels, for vi skal sammen sige til vores venner, at vi er homoseksuelle, og det er selvfølgelig et stort skridt at tage for os. Og jeg ved ikke, om vi kan klare det. Hej. Hej. Er du klar? Kom med. Der er noget, vi gerne vil fortælle jer. Ja, som I måske har lagt mærke til, så mig og Troels, vi er blevet lidt glade for hinanden her på det sidste. Ja, vi er homoseksuelle. Hvad gik der galt? I fandme for meget! Er noget, vi taler om? Hvad var din første reaktion til det, der lige skete herinde? Så det var jo overraskende at høre, selvfølgelig. Altså det var jo overraskende at høre, hvordan, fordi man havde, eller undskyld ikke hvordan, men man havde slet ikke regnet med dem, man havde ikke set dem komme. De har jo hele tiden, man har altid troet, når man har været på stranden med dem, og i det hele taget aktiviteter, mandeaktiviteter, at de har kigget efter damer, som vi andre altid har gjort. Vi har også haft dem med på diskoteker masser af gange, og det havde man bare slet ikke regnet med, altså. Men altså, jeg respekterer et valg, og jeg bakker 100% op om. Ja, men altså, det var jo trist at se, hvordan Peter, han ligesom reagerede. Det var meget voldsomt. Jeg regner med, at han ville gøre det bedre. Torben og Troels har nu fortalt venner og familie om deres forhold. Og
sammen har de oprettet en støttegruppe, som skal hjælpe bøsser og lesbiske, som er i samme situation som dem. Det var alt for i aften. Mit navn er Jakob Gede Nielsen, og vi ses i næste uge til nogle gode dokumentarer. Nej, Solly, jeg er ikke klar. Jeg har en torn i røven. Solly, fuck nu af. Ej. Shit. Solly, fuck af. Okay, jeg er klar. Hvor gjorde det næst, mand?